bestiller du tit løftegrej. Med vores favoritlister kan du nemt genbestille lige det løftegrej, du oftest har brug for. Køb eksempelvis dine rundslæng på under 1 minut med et login ind til vores webshop. Selvom du helt selv kan vælge mellem 10.000 produkter ind på vores hjemmeside fynskran.dk, kan det nogle gange være rart med et godt råd. Derfor sidder vi altid klar, uanset om du handler online eller kontakter os på mail eller telefon.